Randers FC TV har lige nu fundet cheftræner Michael Hemmingsen. Michael, træningskamp mod Brøndby på Auto C Park Randers. 1378 tilskuere til en træningskamp. Hvad siger du til det? Nej, det er fint, synes jeg. Det er rigtig fint. Så jeg håber på, at de har fået en god oplevelse. Det bliver til 3-1 til Randers FC. Hvad er det, du siger til spillerne, inden de går ind til kampen? Fordi de er vel lidt klar over, at de alle sammen får en halvleg og så videre. Jamen altså, vi har haft nogle gode dage i sidste uge, og i dag har vi haft en hård dag for spillerne, rent fysisk. Så det var et eller andet sted at få spillerne i spil, og få de minutter, som så at de kunne få i dag. Og vi er selvfølgelig glade for, at kampen gik, som den gik, i og med, at det har været en dag, hvor det fysiske har været i fokus, ikke? Og jeg synes, de klarede det rigtig godt. Er der nogle spillere, som ligesom lyser lidt op, man ser, når Oliver Feldball, der laver faktisk nogle rigtig gode aktioner også? Nej, men jeg synes holdet ser for mig ud til at have en rigtig fin karakter, og det er altid et godt udgangspunkt for at skal skabe noget, så jeg synes, de viser, at de er villige til at gøre et godt stykke arbejde og have en tilgang til det, som gør, at vi helt sikkert nok skal få nogle rigtig gode kampe i fremtiden. Har du en bedre trup til rådighed, end du selv har regnet med inden den her kamp måske? Nej, jeg har nu hele tiden synes, at Randers var et rigtig godt hold, og det er blevet bekræftet i. Og så stille og roligt skal de i form, der er lagt op til nogle træningskampe inden sæsonpremieren den 14. juli. Hvad vil komme til at ske af vigtige ting op mod sæsonpremieren? Jamen, først og fremmest skal vi jo stadigvæk prøve at se, hvordan vi rent fysisk kan få skubbet det hele tiden. Og det er selvfølgelig en proces, vi er i gang med nu. Og så vil man jo tættere, man kommer på den 10. tror jeg, 10. august, hvor der er en pokalkamp, og så den 14. hvor det går i gang mod Vejle. Der vil man selvfølgelig komme tættere og tættere på de ting, der nu skal tilføres kampene. Men først og fremmest er det også lige at få kendt spillerne og få indøvet de ting, som vi nu engang synes, der skal til for at lave gode resultater. Jeg snakkede med Rasmus Hansen lige før, han har haft dig som træner i Sønderjysk, og han siger, at han godt kan lide den spillestil, du praktiserer, hvor det ligesom er, at man har en base, hvor man kan slappe lidt af og være tryg i. Mm. Ja, det tror jeg egentlig, det er i bund og grund af det hele handler om. Altså, hvis vi kan få noget ro ind i vores organisation, det vil også give os en frihed i det måske det fremadrettede. Og det vil vi forsøge på, om vi kan gøre det i Randers. Tak for det. Velkommen.